Altså, det var jo egentlig vores formand her i klubben, der så, at jeg ligesom gik og hjalp sådan de små børn sådan lidt hist og piste ind på banen. Og så kom han sådan en dag og prikkede mig på skulderen og var sådan, hey, jeg synes, du skal på hjælpetrænerkursus, så du kan få sådan lidt mere læring omkring, hvad det er, du egentlig går og laver med de små. Altså først, så tænkte jeg sådan lidt, ej, jeg er jo heller ikke så gammel endnu, fordi på det tidspunkt, der var jeg jo kun sådan 15, og jeg var lige begyndt at skyde junior. Men så alligevel, så tænkte jeg, altså de små børn, de synes det er fedt, når jeg går lige og hjælper dem lidt, og så, ja, så gjorde jeg det bare. Hvad siger du? Altså jeg kendte jo meget, altså grundstillingen sådan i forvejen, men det var mere det der med, altså det pædagogiske i det, med hvordan man skal sådan reagere, når børn, de for eksempel bliver lidt ked af det over, at de har skudt dårligt, og for eksempel hvis de skød på hold, og de så måske har skudt den dårligste skydning, for sådan havde jeg det selv. Og jeg kan bare spejle mig så meget i dem, når de står derinde på banen, og de står og bliver nervøse, og så går jeg jo lige hen til dem og sådan. Og selvom du har skudt den dårligste skydning på holdet, så er det stadigvæk et holdskydning, og de andre skal nok også altså skyde dårligt på et tidspunkt. Jeg går også i gymnasiet nu, og det tager jo også en del af min tid, men selvfølgelig tænker jeg, at jeg skal blive ved med at hjælpe dem, og jeg vil da også gerne på træner 1-uddannelsen, for ligesom at få lidt mere viden og sådan kunne hjælpe dem bedre.